Kalundborg Forsyning har som en af sine opgaver at aflede og rense spildevand og regnvand i Kalundborg Kommune. Spildevandet skal renses bedst muligt, før det lukkes ud igennem undersøiske rørledninger til Jammerland Bugt. Det første rensningsanlæg i Kalundborg havde udelukkende mekanisk oprensning. Det foregik ved, at spildevandet fra rensningsanlægget blev ført igennem nogle riste i forskellige dimensioner, hvor en stor del blev sigtet fra, før spildevandet dengang blev ført direkte ud i Kalundborg Fjord. Lidt overdrevet siger man i dag, at de første mekaniske rensningsanlæg stort set kun frasorterede flasker, cykler og større ting. Der har været en stor udvikling inden for spildevandsrensning, og det er muligt at følge en del af udviklingen ude i havet, for dykkere har jævnligt inspiceret udledningen. De ældste videooptagelser, vi har, er fra 1987. Dengang var det udelukkende mekanisk rensning, så der var ikke meget, der kunne leve i det næringsrige spildevand. Som det tydeligt ses, er der ikke mange makroalger, eller tankplanter, som de også kaldes, og der er heller ikke mange fisk eller bunddyr at se. Der står nogle få hundestejler, og de kan stort set klare sig i alle miljøer. Spildevandsrensningen blev væsentligt forbedret, da man i 1990 begyndte at lave biologisk rensning. Spildevand indeholder store mængder af organiske stoffer i form af afføring, madrester, sæbe og fosfater fra blandt andet vaskepulver. Biologisk rensning foregår ved, at man opbevarer spildevandet i store tanke, hvor vandet hele tiden holdes i bevægelse. På den måde tilføres der hele tiden ilt til spildevandet, og bakterier og mikroorganismer kan nedbryde de organiske stoffer. Efter man begyndte på den biologiske rensning, blev det hurtigt tydeligt at se forbedringer i havet. Flere forskellige tangarter begyndte at vokse på rørene, og der begyndte at være bunddyr som snegle, muslinger og krabber, og der kom fisk igen. Selv ålegræsset dukkede frem igen tæt ved rørudledningerne. I 2002 tog Kalundborg Forsyning ozonanlægget i anvendelse. Det nedbryder svært omsættelige organiske forbindelser. På videooptagelser fra 2006 og 2013 kan man tydeligt se fremgangen. På selve udledningsrørene vokser der forskellige former for trådalger, og der er godt med forskellige bunddyr, som snegle, muslinger og meget fiskeyngel. Her er det en havkarusse, der står i udløbet. Der er også både søstjerne, krabbe og mange muslinger. Spildevandet, der kommer ud af rørene, ser grumset ud. Det er en kemisk proces, der sker, når det ferske spildevand blandes med det salte havvand. Når vand med forskellige temperaturer eller saltindhold mødes, vil det lægge sig lagdelt. Men her, hvor det ferske spildevand løber sammen med saltvandet, opstår der ligesom en flimmer i vandet. Kalundborg Centralrenseanlæg er et af Nordeuropas mest avancerede rensningsanlæg, og vi arbejder konstant på at lave den bedst mulige rensning af spildevandet til gavn for os alle og for miljøet.